Sagen er, så vidt jeg ved, lagt til side som uopklaret, men Lars Hedegaard er stadig ikke fri til at gå og bo, hvor han vil. Her kommer Lars Hedegaard. Ja, tak for denne strålende introduktion. Jeg kan dog meddele, at jeg stadigvæk går omkring og har det simpelthen godt. Så jeg skal ikke klage, der er folk, der har det værre end mig og har været ude for en værre skæbne. Men jeg vil vende mig til den overståede valgkamp, der i flere henseender har været lærerig. For det første må vi bemærke, at det politisk korrekte Danmarks kontrol over den offentlige mening er afgørende svækket, som vi kan se af to omstændigheder. For det første Dansk Folkepartis enorme fremgang, og for det andet det faktum, at flere partier nu åbent erklærer, at det er nødvendigt at dæmme op for den massive tilstrømning af mennesker, som vi umuligt kan integrere, eller som det nu hedder inkludere i det danske samfund, i dansk kultur og i dansk retsopfattelse. Det har aldrig engang vist sig, at den offentlige mening er lige med den mening, folk tør udtrykke offentligt. For eksempel når de bliver spurgt, hvem de vil stemme for. Hvad folk egentlig mener, når der ikke er journalister til stede, viser sig ofte at være noget helt andet. Men danskerne er i stigende grad ved at ryste den politisk korrekte spændetrøje af sig, efter at de nu i mange år har fået at vide, hvem der er stuerene og hvem der ikke. Herefter er mange begyndt at tænke, at hvis det er politiske vrøvlehoveder, der skal definere, hvad der er rent og hvad der er beskidt, så kan de nok gøre det bedre selv. Men vi må ikke tro, at kampen for den frie meningsudveksling er vundet. Modstanden mod den fri demokratiske debat har blot antaget nye former, som er sværere at gennemskue. Og vi skal især bemærke de spørgsmål, som journalisterne stort set aldrig stiller, og de indfaldsvinkler, som de aldrig kunne drømme om at vælge. Lad os tage nogle eksempler fra valgkampens hovedtema og se på, hvordan den journalistiske manipulation fungerer i praksis. Der har været talt uendelig meget om velfærd, og om væksten eller minusvæksten i den offentlige sektor. Og hvad er det eneste spørgsmål, journalister har stillet til politikerne, også som politikerne har stillet til hinanden, ligger der den uudtalte præmis, at velfærd er lige med den størst mulige offentlige sektor. Velfærd er altså lige med stigende skatter. Ingen spørger, hvor meget velfærd den enkelte familie i grunden får ud af sin indkomst, når der skal afleveres så meget til det offentlige, at mange har svært ved at få enderne til at mødes. For 3-4 måneder siden var jeg i Schweiz for at få repareret nogle fortænder, som det uheldige postbud Bertil Hassan havde slået ud, da vi sloges foran en fordør på Frederiksberg den 5. februar 2013. Det kostede en masse penge, som jeg ikke havde, men heldigvis var der en dansk tandlæge i Schweiz, der stort set tilbød at lave det gratis. Han havde en topmoderne klinik med masser af assistenter, som alle sammen viste sig at komme fra Kosovo. Jeg spurgte, hvor meget han betalte. Jo, sagde han, de fik godt 30.000 kroner om måneden i 13 måneder per år, selvom der kun er 12 måneder. Hvad så med skatten, spurgte jeg. Jo, det var derfor, de fik den 13. månedsløn. Den gik nemlig til at betale skatten. Resten, de 12 månedslønninger, kunne de bruge, som de ville. Så skulle de ganske vist tegne en privat sygeforsikring, men jeg forstod, at det var et overkommeligt beløb, og intet tydede på, at Schweiz ikke var en lige så god velfærdsstat som den danske. Med den betydelige forskel, at folk faktisk fik noget ud af at arbejde, og derfor havde en højere levestandard end den, vi kender hjemmefra. Eller sag et andet af valgets hovedtemaer, nemlig ulandshjælpen. Der har været et ramaskrig over, at vi nu vil tage penge fra verdens fattigste,
som om det er udgangspunktet, som om de i udgangspunktet havde ret til mors penge, fordi de ikke er i stand til at sælge nogen selv. Ingen spurgte, hvad der egentlig er kommet ud af de mange milliarder, vi har hældt i diverse afrikanske og asiatiske lande. Har hjælpen faktisk sat skub i en udvikling, der kan gøre modtagerlandene selvberoende? Som alle seriøse undersøgelser viser, er der ikke kommet ringeste udvikling ud af udviklingshjælpen. Ulandshjælpens væsentligste effekt har været at føde på et svulmende hjælpebyråkrati herhjemme og sætte i gang i korruption blandt modtagerlandenes snyldere. Faktisk er der indsigtsfulde afrikanere, som har bedt os om at indstille denne såkaldte hjælp, fordi den ikke har haft synderlig anden effekt end at slyngelagtige politikere og generaler kan opsamle kæmpe formuer i schweiziske banker. Men vi må tage vores del af ansvaret for verdens fattige og for de 100.000, der strømmer ind i Europa, hvor de naturligvis søger til lande, der tilbyder de mest lukrative offentlige ydelser. Det har været et gennemgående tema i valgkampen. Ingen har spurgt præcis, hvad det er for et ansvar, vi har pådraget os. Er det for eksempel vores ansvar, at afrikanske kvinder i gennemsnit føder 4 til 6 børn, som Afrika ikke har mulighed for at brødføde? Kan vi gøre for, at blodtørstige krigsherrer huserer i store dele af den muslimske verden, hvor de gladeligt skærer halsen over på hinanden, når der ikke er flere kristne og yazidier og så videre? Er det os, der har fået dem til det? Og skal vi påtage os et ansvar for at give plads til millioner af mennesker, der har haft 1400 år til at opbygge stabile samfund, men som i stedet har skabt en række fejlslagne stater, der kun hænger sammen, så længe en eller anden brutal krigsherre eller konge sidder på roret? Skal vi i Europa uigenkaldeligt forandre hele grundlaget for vores samfund, fordi vi har pligt til at løse de problemer, som afrikanerne og muslimerne ikke selv har kunnet eller ville løse? Den slags spørgsmål bliver aldrig stillet. Men så er der konventionerne, får vi at vide. Vi er simpelthen juridisk forpligtet til at åbne vores dør for enhver, der kan slæbe sig over Europas grænser. Jo flere vi lukker ind, desto flere vil der komme. Med den nuværende tilstrømning behøver man ikke nogen stor regnemaskine for at finde ud af, hvornår europæerne bliver et mindretal i deres egen verdensdel. Længe før det er sket, vil velfærdsstaten naturligvis være brudt sammen. Det samme vil demokratiet og retsstaten. Men vi har forpligtelser over for EU, siger politikerne, for vi har nemlig lovet at holde vores grænser åbne, så der er fri vandring inden for Schengen-området. Ingen journalist har spurgt, om EU ikke også har forpligtelser over for os. Da Schengen startede, lovede herrerne i Bryssel, at de ville beskytte Europas ydre grænser som modydelse for, at vi gik med til at åbne de indre grænser. Det er som bekendt ikke sket. De ydre grænser er åbne som ladeport. EU har altså snydt os, så vandet driver, samtidig med at EU bistået af flere danske politikere forlanger, at vi skal holde vores del af aftalen. Hvem ville egentlig købe en brugt bil af denne svindelorganisation? Det spørgsmål har overhovedet ikke været stillet. Til gengæld har der været meget fokus på, hvad vi skal stille op med dem, som betegnes som de udsatte unge, og som vi må have inkluderet, før de bliver for rabiale. Det vil sige unge muslimer, der vil blæse det danske samfund en lang march, og som bruger tiden på kriminalitet og i visse tilfælde forbereder terror og mord i alle sammen. Jo, der er skam planer om forebyggende indsatser, forstår man. Alle tidligere forebyggende indsatser til en pris af 100 millioner er ganske slået fejl. Men hvis vi nu afsætter yderligere millioner til at civilisere disse halvvilde, vil de lade være med at gå rundt og skyde danskere eller så dem til plukfest i gaderne? Og hvis vi giver penge og psykologhjælp til hjemvendte hellige krigere fra islamisk stat, vil de garanteret indse, at det er forkert at regne rundt i Mellemøsten for at voldtage småpiger og begrave mænd, kvinder og børn levende. Inden vi har set os om, så vil de lægge krumsablen på hylden og blive mønstergyldige samfundsborgere. Ingen journalist har spurgt politikerne, hvad i alverden de har at bygge denne forventning på. Vi skal gennem sød forståelse og en masse penge forebygge, at de unge bliver radikaliseret. Hvordan i alverden vil man forebygge det, så længe de unge hylder islam,
som utvivlsomt er den mest radikale og rabiate ideologi, verden har stiftet bekendtskab med. Grundpillerne i islam kan beskrives ganske kort. For det første, der findes ingen Gud uden Allah. For det andet, alle mennesker til alle tider fødes som muslimer, og hvis de ikke bekender sig til islam, er det fordi de enten har misforstået noget, eller er forrædere. For det tredje, hele verden tilhører Allah, og hvis der er områder, hvor hans religion endnu ikke har magten, eller taler om ulovligt besat område, som det er muslimers pligt at fravriste de vantro. Derfor kommer muslimer ikke til Vesten som vores gæster, der skal rettes efter vores normer og kultur. De kommer som vores retmæssige herre, der har pligt til efter bedste evne at tvinge os til underkastelse. Endelig er det enhver muslims pligt med sin person og ejendom at føre jihad, indtil hele verden har bøjet sig for Allahs religion. Islam kan bedst beskrives som en totalitær, revolutionær og imperialistisk ideologi på linje med, men noget som farligere end, nazismen og kommunismen. Når den er farligere, så skyldes det, at historien jo har vist, at man kunne bekæmpe nazismen og kommunismen enten gennem varm eller kold krig. Det kan man ikke med islam, for islam er ikke knyttet til noget bestemt, til nogen bestemt regering, noget bestemt land eller område. Islam er indlejret i hjernen på hver enkelt muslim, der tager ideologien alvorligt. Der behøver sig egentlig ikke nogen overkommando eller noget bestemt kommandocenter. Forskellige muslimske fraktioner kan være indbyrdes uenige og endog bekrige hinanden, uden at det standser islams ekspansion. Islam breder sig i øjeblikket kraftigt i Europa, alt mellem muslimer, mens muslimer i øvrigt bekriger hinanden over store dele af Nordafrika og Mellemøsten. Det eneste konstante i islam er ideologien, der ikke kan ændres, fordi den udspringer af Guds uforanderlige budskab. Men vil folk indvandre, man kan ikke skære alle verdens muslimer over én kamp, og det er sandelig heller ikke min hensigt. Man kunne vel heller ikke skære alle nazister og kommunister over ens kamp. Nogle havde misforstået budskabet, andre gik med, fordi de ikke havde noget valg. Men det forhold, at nogen ikke fatter eller lukker øjnene for det, ændrer jo ikke en tyd ved nazismens, kommunismens eller islams væsen. Islam som ideologisk konstruktion består, uanset hvor mange, der er hjertet tilslutter sig ideologien. Jeg har nogle gange brugt en analogi. Tænk på den danske straffelov. De forhold, at der findes en del mennesker, der ikke tager paragrafferne så tungt, man kunne kalde dem moderate tilhængere af straffeloven, ændrer ikke straffeloven. Ligesom det ikke ændrer islam, at der findes muslimer, der ikke tager ideologien alvorligt. Så længe en totalitær ideologi ikke bliver gennemkritiseret, så længe fredens tilhængere ikke går til intellektuel angreb på den, vil den bestå, og der vil altid være mennesker, som vil slutte sig til den. Dens tilhængere kan måske ligge stille i nogle år, men derefter genopleve den, og derfor skal vi altid være på vagt. Lad mig vende mig til et yderligere kernebegreb i islam, nemlig jihad, som vi plejer at oversætte som hellig krig. Men egentlig er der ikke tale om krig i vores normale forstand. Åben militær krig eller terror er blot en af mange muligheder for at føre jihad. Og for tiden er det måske ikke engang den vigtigste. Jihad kan føres på en hel vifte af virkemidler. Blandt andet kulturel jihad, økonomisk jihad og gennem demografisk ekspansion, det vil sige masseindvandring, som vi for tiden ser i det meste af Europa. Midlerne er ikke det vigtige. Man kan skifte efter omstændighederne. Det afgørende for en forståelse af jihad er målet, nemlig verdens underkastelse under Muhammeds ideologi. Og en del af jihads instrumenter kan ikke imødegås med traditionelle militære midler eller politiindsats. Hvad hjælper det for eksempel, at danske fly er på vingerne over Irak, da den danske samfundsorden hastigt eroderes af massiv muslimsk indvandring, og en strøm af kulturelle indrømmelser til selvbestaltede talsmænd for herboende muslimer. Mange af vores politikere og meningsdannere mener, at de kan klare problemet gennem dialog og såkaldte fredsprocesser, der skal føre til en slutgyldig forståelse af fred mellem islam og ikke-islam. Det er ikke gået op for dem, at rettroende muslimer hverken kan eller må slutte varig fred med de vantro.
De kan højst indgå en våbenhvile, en såkaldt hudna, med de vantro, som muslimerne er berettiget til at bryde, hvis deres fjender fornærmer profeten eller forhåner den muslimske nation, umanden. Altså, forebyggelse af radikalisering, som vores politikere sværger til, ville indebære, at vi kunne forebygge islam. Det er meget bekendt aldrig lykkedes noget sted. Hvor end muslimer indvandrer til vantro områder, opstår der nødvendigvis en strid om herredømmet over territoriet, og foreløbig vinder islam, mens vores politikere, journalister og andre meningsdannere fabler om en idyllisk multikulturel fremtid. De aner ikke, hvad islam går ud på, og de nægter at sætte sig ind i det. Det eneste, vi kan håbe på, er, at fru Jensen fra Varde eller herr Petersen fra Kalundborg tager bestik af, hvad de kan se med egne øjne, i stedet for at lytte til overklassens sirenesang. Lad mig slutte med at sige et par ord om det, der for et par år siden hed integration, men har skiftet navn til inklusion. Jeg tænker på mit postbud, Basil Hassan. Efter alle de kriterier, som politikerne pådutter os, var han topintegreret eller topinkluderet. Han var dansk statsborger, havde taget en højere uddannelse, drev et konsulentfirma, var medlem af en løbeklub og talte, så vidt jeg kunne høre, et udmærket dansk. Desværre var han også en morder og terrorist i overensstemmelse med den ideologi, der skaffede ham adgang til det muslimske paradis med de 72 supersexede jomfruer. Og efter alt, hvad jeg hører, var han også beskæftiget med at rekruttere hellige krigere og havde sin gang i en moské. I øjeblikket befinder han sig, ifølge oplysninger, jeg har fra Tyrkiet, hos Islamisk Stat i Syrien eller Irak, hvor han kan voldtage og møde løs, så tosset han vil. Hvis han gerne vil holde ferie for disse anstrengelser, kan han vende tilbage til Danmark, hvor der formentlig venter ham et par års fængsel. Derefter kan han leve resten af livet på offentlig forsørgelse, og han kan ikke udvises, fordi han fuldt fortjent risikerer tortur og henrettelse hos efterkommerne af dem, han selv har torteret og mødt. Det burde være åbenbart, at en civilisation, der som den europæiske har valgt at begå selvmord, ikke har langt igen. Men mindre den jævne befolkning rejser sig, vil det ske, inden vi får set os om. Mange tak.